Hej og velkommen. Mit navn er Rose Lampe Lange, og i dag vil jeg gerne vise hvordan du opretter en blog på Google. Du starter med at skrive blogger sådan her, eller du kan skrive Google. Her hvis du går ind på Google, så vil du kunne se her under mere blogger. Så det er to måder du kan gå ind på. Og det er det samme her. Godt. Hvis ikke du er logget ind, så kan du så vil du møde en side, en login side. Men nu er jeg sådan set logget ind, så jeg skriver bare ny blog. Her kan jeg vælge en titel på min blog. Og hvis jeg nu for eksempel vil kalde den Roses blog, bare som et eksempel. Her kan jeg vælge hvad man skal søge for at komme ind på min blog. Dette kan du ikke vælge, sådan er det bare. Så kan vi for eksempel sige, det vil nok give, i stedet for at kalde den IK eller 09 et eller andet, så er det måske en god idé at kalde den Rose blog. Nogle gange vil du måske komme ud for at der står her, beklager, men denne blogadresse er ikke tilgængelig. Så bliver du nødt til at finde på noget andet. For eksempel skriv 1 eller 2 eller 6 for eksempel. Det dur det. Så vi kalder den rosesblog6.blogspot.com. Her kan du vælge skabelon, og det skal lige siges, det kan du ændre undervejs, hvis du har lyst til det. Så nu tager jeg bare den her. Jeg kan også tage alle de andre, hvis det jeg vil. Men jeg tager rejser. Så vi opret blog. Så vil du se, der langsomt kommer en blog til her. Din blog er blevet oprettet. Skriv indlæg eller afvis. Så klikker du bare på Roses blog. Så kommer vi ind på Roses blog oversigt. Her vil du kunne sætte statistik på, hvor mange sidevisninger der er. Og statistik, det er hvordan det går på din hjemmeside og sådan noget. Indlæg. Her kan du lægge et indlæg ind. Du kan se her, der er ikke nogen indlæg, hvis jeg siger opret nyt indlæg. Så loader den lige lidt her. Sådan. Så vil du kunne skrive en lille titel på indlægget her. Indlægget. Og så skriver vi ny blog. Og måske kender du Word. Og du kan arbejde i det på samme måde. Her. Og hvis du bruger HTML, så klikker du bare her. Så skriver du bare hej. Dette er min test på min nye blog. Sådan. Og som sagt kan du bare ændre, hvad du vil her. For eksempel så bliver det lyst som hudfarvet skrift. Hvis du vil have rød skrift, så gør du bare det. Men det kender du nok. Og her hvis du vil have sådan nogle forskellige ting her. Så det kan du faktisk bare gå ind og ændre. Her kan du se et eksempel på hvordan din blog vil se ud. Nu skal vi bare udgive. Sådan. Det er bare nej tak. Og nu kan du se at du har din nye blog her. Og det er hvad indlægget hedder. Her kan du gøre. Hvis du nu vælger at gøre sådan der, så kan du slette den her. Ja. Men det gør vi ikke lige nu. Her kan du dele din blog, vise den eller slette den også. Så går vi videre ned til udgivet, og det er den samme. Det vil sige dem der er
hvis man kan sige, givet ud på bloggen. Dem du har lagt ud. Så siger vi sider. Her kan du tilføje sider. For eksempel en startside. Okay, det vil vi gerne have. Ny side. Tom side. Og så kan du for eksempel lave side 1, eller du kan kalde den designersiden eller tøjsiden. Og så skriver vi bla bla bla. Det kan du så sidde og gøre rigtig fint. Udgiv. Her kan du trykke vis blog. Her kan du se rosesblog6.blogspot.dk. Her står der hvilken dato den er udgivet. Hvis der er Google Plus, kan du se den her. Og her er et blogarkiv. Ny blog. Hej, det er min test på min nye blog. Kan du se hvem den er indsendt af, og hvad klok, og om der er kommentarer. Hvis du ønsker at skrive en kommentar, klikker du på, nej det var ikke der, klikker du hvis du kommer som en der har lyst til at kommentere her, så skriver du det lyder godt. Og her kan du kommentere som hvem du vil, ikke? Så hvis du nu gerne vil være WordPress eller et eller andet. Men nu bruger jeg Roselampe Langlo, fordi det er den jeg er logget ind som. Så vi udgiv. Og så vil du kunne se din kommentar her. Det lyder godt. Her kan du slette. Og der er en anden der kan svare, hvis de har lyst til det. Så det er jo meget godt. Her vil du så kunne oprette sider, så mange du vil. Webadresse, hvis du ønsker for eksempel at connecte, hvis du nu har en hjemmeside, der hedder Roses blog 6 hjemmeside, eller Roses hjemmeside 6. Så vil du kunne sige, besøg hjemmeside. Og her lægger du så din webadresse ind. Men det har jeg ikke, så derfor gør jeg det ikke. Så vil du gå ind i kommentarer. Og hvis der nu er nogen der her for eksempel kan du se vores kommentarer. Hvis jeg synes det er bare ikke i orden, så siger vi fjern indhold, slet, og hvis det er spam, så kan du trykke det. Her vil du så kunne se lidt om dine Google Plus indstillinger. Og ja, det kan du her. Her kan du se nogle måder at forbedre din blog ved. Her kan du se status, oversigt, og det er også statistik på en måde, ikke? Så kan du se her for eksempel, hvor bliver din blog set, og sidevisninger i går, sidevisninger i dag. Her kan vi allerede se, at der er 3, og en af sidevisningerne er nok os selv. Så det kan du se her. Ny blog, det blev vist 2 gange. Og indlæg. Det var meget din indlæg er blevet set status over indlæg, trafikkilder og målgruppe. Her og her. Godt. Hvis du ønsker at tjene penge på den, så kan du forbinde til din AdSense konto. Og her kan du se en lille video om hvordan man gør det her. Tilmeld dig AdSense. Og jo mere du blogger, så kan du tjene penge. Og så nogle forskellige måder til hvordan du kan gøre det. Her er det lidt om dit layout. Det vil sige den måde din side er bygget op på. Hvis jeg nu siger at vi vil gerne tilføje at en Google Plus knap, fordi det har vi nemlig lyst til. Så siger vi plus. Her kan du vælge, skal den være lille, mellem, standard eller høj. Bare mellem. Og bubble. Og nogle forskellige her. Så er bare
Vi vil ikke have nogen. Heroppe kan du se, hvordan din knap ser ud. Sådan. Det vil bare gem. Så hvis vi nu besøger vores blog herinde, så kan vi se vores Google Plus knap her, så folk bare lige kan tilføje dig til dine cirkler. Så det er jo fint nok. Ja, sådan her. Her kan du så lave en masse forskellige ting. Forskellige gadgets. Faste læser på Google, de bliver vist. Google Plus mærke, hvis din side skal kunne oversættes, og det er via Translate, Google Translate. Det er ikke så god oversætning, men man kan godt forstå det. Og hvis man skal kunne følge dig via e-mail, og hvis dine populære indlæg skal ligge der, blogstatistik, sider, adsets, søgefelt, HTML, JavaScript, tekst, billede, diashow, video, afstemning. Hvis du nu har, hvad kan du bedst lide, sko eller t-shirts, så kan folk stemme. Der er en blogliste, linkliste, og bare en liste, feed, nyheds, etiketter, abonnement, links, logo og profil. Og her kan du så se en liste. Ja. Så siger vi bare, at vi vil gerne have. Her kan du også tilføje dit egen, hvis du ønsker det. Her kan du få Wikipedia, og der er en masse forskellige ting. Hvis du gerne vil have share it, så kan du hente det. Godt. Og på den måde kan du bare bygge på din blog. Og navigationslinje her, det er om du vil have folk skal kunne søge videre. Det synes jeg er en god idé, fordi ellers så føler man sig lidt fastlåst. Så kan du så bare vælge lidt her. Hvis man nu ikke kan det, så kan det godt være, at folk kan blive lidt irriteret over din side, og derfor ikke vil se, hvad du blogger om. Men du kan selvfølgelig prøve og så se på din statistik, hvordan det går, hvis du har sådan en og sådan en. Om der kommer flere besøgende eller færre. Så prøv det. Og så kan du jo trykke gem opstilling, hvis du er gemt, så dine ændringer er blevet gemt, så skal du vise blog. Her er der en skabelon. Det vil sige, hvordan ser din blog ud på mobil enhed og på live på blog, det vil sige computer. Og her kan du også vælge, hvad du ønsker. Så det gør du herinde. Du kan redigere her, hvis du ønsker det. Så går vi ind i indstillinger, og der er lidt om hvad du ønsker her. Og så nogle forskellige søgningsstillinger, sprog og formatering, indlæg og kommentar. Hvad du ønsker, for eksempel så vil du ikke have, at der skal være vist mere end 3 kommentarer. Og så gør den det, at der ikke bliver vist flere. Og der kan du så vælge en masse ting, så det passer til den blog, du gerne vil have. Det her det her Blogger, det er et rigtig godt program, fordi du kan lave en masse fede ting. Der kan du også oprette nyt indlæg. Og så er det jo som sagt helt gratis. Og så er det fedt. Man kan en masse fede ting med de her gadgets og sådan noget. Så det kan godt anbefales. Her kan du allerede se, der er 4 sidevisninger og 1 indlæg.
Så det er jo meget godt. Her kan du se, det stiger. Og Blogger, det er jo også Googles, derfor så er det et kendt program. Så er der mange, der går rundt inde på de her blogs, hvis man kan sige det, og så trykker næste blog, og så tænker de, det var da interessant. Så det er rigtig fedt. Jeg håber, at min video kunne hjælpe dig lidt til, hvordan man kan bruge det her Google Blogger. Så tak fordi du så med, og have en rigtig god fornøjelse.